Og det er så på toppen af Mont Ventoux. Og jeg edderrødme dårligt vejr. Jeg håber sat, at de får bedre vejr til at køre i Tour de France, der, hvis de skal den her vej i år. Og satan, mand. Det er 0 grader heroppe. Og vi kan næsten ikke se en dyt, du. Og det blæser. Og der er frost på græstopperne, mand. Vi lige kørt forbi nogle pedallokummer der stod, de der plastiklokummer, de stiller op, mand. Det er fuldstændig frosset til, mand. Det stormer en vind heroppe. Men vildt imponerende. Et smukt syn. Ja, det vi kan se. Men det her, det er simpelthen for vildt, mand. Og det gik bare opad, opad, opad. Har du dårlige ben, så kommer du ikke på toppen. Ja, det er sindssygt, mand. Kører op i skyerne her. Ikke engang fordi vi er så højt oppe, hvad skal man så sige, vi var oppe i 1909 meter. Det er ikke koldt for de der motorcyklister, der kommer her. Det kan jeg godt fortælle jer. Det er stadigvæk 0 grader. Der kommer 2 ryttere der. Det gør ondt, kan jeg godt fortælle jer. Nej, det gør ondt. Au, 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 au. Normalt ville der være et smukt landskab derude, men det ses ikke. Nej, vi skal prøve at holde på vejen ned, og så må vi tage nogle billeder der. Men det her, det er helt vildt. Kom så bare.